så bliver det desværre tid igen til, at vi ikke skal se hinanden på skolen, men at vi skal se hinanden i en hel masse meets og forskellige virtuelle platforme. Det er super ærgerligt, at vi skal have hjemsendt jer igen, men sådan er det desværre, fordi smitten er så høj. Jeg håber, at I vil hjælpe jer selv og hinanden med at få så meget som muligt ud af den virtuelle undervisning i den her periode. Det er faktisk 14 dage næsten, hvor vi ikke bare kan smide undervisningen væk, og hvor det er allerbedst for alle, hvis I spiller med og er aktive i undervisningen. Så selvom det er surt, så prøv at holde fast i de gode vaner. Kom op, få tøj på, lad være med at lade jer filme i sengen, og husk at have kameraet tændt. Det er den måde, man sikrer sig, at man er blevet registreret til stede i undervisningen. Jeg vil ønske jer alle sammen rigtig god fornøjelse med det, og jeg håber, at I, selvom det er ærgerligt, alligevel får et par gode uger heroppe på jul.